Hej YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver en video til YouTube. Først gå under og skriver BI. Nej, jeg kan ikke huske det. Ja, okay. Bandicam. Så når jeg skriver det, så klikker jeg her. Og så er der den her. Download. Så klikker man bare på det. Og når man downloader den, så kommer der sådan en. Der jeg ved ikke, om der er plåbjer eller rød. Det er forskelligt. Så når jeg går herop, så er der rektangel på skærmen. Men ja. Og så skal I lige have lavet nogle ændringer på jeres. Så den er gemt musemæk-kører eller sådan noget, den skal være slået fra. Og det er space nu. Det skal være alt. Sådan. Og det var noget her. Så kommer generelt, men I kan vindue altid på toppen. På kryds. Og så når jeg er herunder, så går jeg under de der store indstillinger med den store. Og så hvis I skal høre jer selv, så jeg står normalt på den her, men så skal I ned på den der eksternal mic. Og så skal det bare så snart det her. Og så går jeg ind over den her. Og så skal det være manu. Og kvalitet. Det kan du bare selv vælge helst. Det vi står på. Og så den her der. Og 30 fuld størrelse. OK. Så den her forudstigning. Og så herunder. Så bare stå sådan her. Ja, det var det, så kan I lave jeres en video. Ja, så når jeg er færdig med at optage den, så går jeg under jeres Google. Det var den allerede. Og så under YouTube. Jeg skal lige se, hvad det er for en video, jeg vil lægge ind. Jeg skal bare lige se, hvad for en jeg skal have ind, men jeg ved ikke. Jeg holder lige på pause. Jeg kan åbenbart ikke helt. Jeg ser mine videoer. Jeg har lige fået renset min computer. Så er jeg under YouTube. Så går jeg op i upload. Og så kan I bare lægge filen ind her. Ellers så skal I klikke på den her, og så finde den her under. Og den med en downloader slender vil jeg lægge ind. Åben. Så er den i gang med. Hey.
Så så skal I bare, så vil jeg simpelthen skrive. Jeg ved ikke, hvad beskrivelse. Jeg skriver bare nu. Beskrivelse. Jeg ved ikke, hvad tekst det er. Så kan I se, at den er blevet lavet. Uploadingen er gennemført. Klik om der, bliver like på YouTube. Og så her, så kan man se den, så kan man ændre den og putte sang og sådan noget på. Altså så lige en video der med, hvordan den så ud. Banen. Det er sådan en anden udgave, hvor man er inde i en by. Rimelig spooky. Og den lægger ikke nær så meget. Så det er slet 10 på 7. Ja, så er den. Så vil jeg gerne for eksempel lægge noget lyd på, eller få forbedring, eller ja. Ja, det var det. Ja, det var sgu bare det. I kan også lige se, hvor mange der har været inde på min kanal. Der er ikke så mange igen. Please like min video og sådan noget. Nå. Så pause. Min kanal. Hvis man gerne vil ind på sin kanal. Det er mig, der har set den. Jeg er abonneret Alexander Bøjles feed. Det var en Minecraft-dyst. Der er der er 13, der har set. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er kommet under. Så. Og Cry of Fair. Sådan en mega husspil. Og det var den der Slender. Nej, den har jeg også fra. Nå, underligt. Nå, ja. Ja, det var sådan bare det. Ses YouTube.